Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med Dr. McStuffins. Stuffy har fået sit fyld slået ud af sig, og den bedste måde at komme til hospitalet på er med ambulance. Doktor, min plys revnede. Er det slemt? Hold dig i ro, Stuffy. Jeg skal nok tage mig af dig. Lamse, jeg skal bede dig om at ringe til hospitalet. Vi skal bruge en ambulance. Det er Lamse. Doktor skal bruge en ambulance med det samme. En ambulance? Vil det sige, at det er rigtig slemt med mig? Du har mistet rigtig meget fyld. Og jeg kan ikke fikse det, før vi kommer på hospitalet. Bliver jeg frisk igen, doktor? Bare rolig. Det skal nok gå alt sammen. Det lover jeg. Jo, jo, jo. Her er vi, doktor. Jeg kom så hurtigt, jeg kunne. Tak, Rosa. Jeg ved, du vil være tapper. Du er den tapreste drage, jeg kender. Okay, Rosa. Lad os komme hen til hospitalet. Bare rolig, doktor. Jeg får Stuffy derhen så hurtigt, jeg kan. Du skal nok blive frisk igen snart. Vi skal nok tage os godt af dig. Det ved jeg godt, Lamse. Jeg har bare aldrig været i en ambulance før. Jeg ved ikke, hvad der foregår, og det gør mig lidt bange. Skal du have hjælp, kør ikke selv i en nødsituation. En ambulance er det sikreste, og kør en hurtig vej. Du kan få et lift af mig. Hør i ambulance. Du skal ikke tage en chance. Vores stop nu skal flytte jer nu. Vi får dig kvik og sikker frem. Vi har ting at hjælpe dig med, mens mit køretøj kører afsted. På hospitals, du er der snart. En ambulance på dig fra min far. Så du er der snart. Tak, Nadja. Jeg ved godt, at doktor er den bedste, men de har været derinde rigtig længe nu. Synes du ikke, jeg var derinde længe? Du ligner en, der kunne bruge et kram. Det plejer jeg at sige. Stuffy! Kram i tid! Kom med det. Hvordan går det med dig, min edle drageven? Ved du hvad? Det går bedre! Det går bedre! Meget bedre! Doktor, tak, du fik det dumme til at gå væk. Havde det så skidt til, du fikset mig, som du jo kan. Og det går bedre, meget bedre nu. Stuffy er en meget modig plysdrag. Selvom han var kommet til skade, og ambulancen var underlig, holdt han modet oppe. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se Dr. McStuffins på Disney Junior.